Hvad gør Jeg har bare 18 år, definitivt med et og og anfører på Brøndby 19. Okay, jeg prøver lige en det. Jeg skal sige det langsomt. Nu er du cyklet. Ja, nu er jeg cyklet. Jeg cyklede mig, mand. <laughs> Det var Juventus, Milan og Inter. Det med, at man skal være helt alene dernede, det er hårdt miljø. I hvert fald hårdere end i Danmark, hvor man har sin familie og snakker samme sprog. Og det er jo ja, min beslutning. Jeg kan jo ja, vælge at blive hjemme og spille i Brøndby, så, så bliver det ikke rigtigt til mere. Så det er klart, alt det der med Maldini, og man har været set førsteholdet i træning, træningsanlæg og alle de ting, det skal man lige tage fra, fordi det er jo ikke virkeligheden, når du kommer derned. Det er jo, hvis du er heldig og gør det rigtig godt på et tidspunkt og bliver ældre. Mads bejer, 15 år, central og midtbanespiller og spiller for Brøndby 17 Jamen, uh, Mads, velkommen i klubhuset. Tak. Vi skal lære dig lidt bedre at kende i dag. Du har, uh, du har lige været nede og, og, og træne. Uh, I skal spille kamp i morgen. Var det en, uh, var det en god omgang? Ja, stille og rolig træning. Meget forberedt til en kamp i morgen, så er jeg meget stille og rolig. Så ja. Men hvis vi nu skruer tiden tilbage til en, uh, din barndom. Uh, hvor voksede du op henne? Jeg voksede op i Gladsaxe. Um, startede da jeg var fire år i Gentofte Vange, GVI jeg har spillet der, indtil det begyndte at blive elite, der ved 12, og så skiftede jeg til Lyngby, ja. Og hvad en er du vokset op i en fodboldgal familie? Ja, meget. Kæmpe Barcelona-fans derhjemme, så jeg ja. nærmest alle, og mor også lidt med på det, men med i strengene. Bror og far der, ja. Og øh, hvordan var det at vokse op i, øh, i Gladsaxe? Var det, var det, fodbold hele tiden, eller var det også, hvad hvad, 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 brugte du ellers tid? Øh, selvfølgelig med mine kammerater dengang, det var ikke lige så seriøst dengang. Øh, men jeg er igen meget fodbold også. Så jeg er meget fodbold, og så også fritid med ens venner at spille fodbold. Og ja, og være meget sammen med samme sine venner dengang jeg var lille. Mm. Og øh, din bror, Rasmus? Mm. Han øh, har også altid spillet meget fodbold. Er han en, du har set op til? Ja, meget. Øh, kørte lidt den samme rute gennem Gigi, øh, og så skiftede han også til Lønby dengang. Øh, han valgte at blive i hvor jeg så skiftede. Øh, men ja, jeg har mig set meget op til også spørg området. Nej. Ja. Hvordan var det at, at spille der i i GVI? Altså, du, var det bare hygge med med vennerne yeah. mere? Altså det er klart, det var mest hygge, men det sidste år begyndte det jo også at blive lidt seriøst, fordi så hørte man, at der var nogle klubber interesserede, og man trænede lidt inde i ja, FCK og i Lønby dengang i uge 12 der. Øhm, så det var klart, der begyndte at blive lidt seriøst, og man, ja, kunne godt mærke, at det her at nu skulle man måske lige tænke sig om. Øhm, omkring øh, hvad man skulle vælge og sådan ting. Mm. Æm, så er der begyndte det hele at blive lidt mere seriøst, også træning og ja. Hvordan var det for dig? Altså var det naturligt nok for dig at begynde at tænke i de baner, eller skulle du lige sådan spores ind på det? Øhm, lidt en blanding. Selvfølgelig skulle man lige vende sig til det i start, men det gik rimelig hurtigt, så fik jeg fat i gamet og hvad det handler om. Så, mm. ja. og du endte så med at vælge Lyngby. Øh, kan du sætte lidt ord på, hvorfor det lige blev øh, din kongeblå? altså nu kender jeg dem jo rigtig godt også igen, for min bror han spillede der, og jeg kendte nærmest alle derude. Øhm, og jeg, jeg trænede på sådan et talenthold derude, øhm, hvor jeg havde rigtig godt kammeratskab med dem i forhold til en FCK, hvis vi skulle ja, sammenligne. Øhm, så jeg det var meget naturligt, at det blev den klub dengang. Øhm, ja. Og hvor gammel var det, eller hvad, hvad, var det for en hold, du spillede på, dengang du skiftede til Lyngby? Øh, jeg skiftede til U13 Elite. Dengang. Okay. Ja. Og var det, var det meget anderledes, eller hvordan oplevede du det? Nu sagde du, at du kendte dem lidt i forvejen. Selvfølgelig var det jo mere professionelt end Givi, øhm, det er klart. Øhm, øhm, men jeg synes, ja, det var også altså, det var meget det, sådan, på en måde det samme i starten i U13 lige. Det handlede også meget om ja, øhm, at vende sig til det. Mm. Øhm, ja, det handlede meget om fællesskabet i Lønby i starten. Der. Så, så meget forskel var det heller ikke, men det er klart, at der var nogle ting, der blev mere seriøst. Øhm, og så hen over årene, så ja, blev det mere og mere alvorligt. Og du er, du er 15 år gammel, men øh, du rager godt op i, i luften, og du, ja. har, du har fysikken med dig. Har du altid haft det? Ja, det vil jeg sige. Det har jeg. Og har du altid spillet øh, central midtbane? Ja, de offensive pladser. Lad os sige sådan, jeg spillede meget tiger, øh, også på et tidspunkt i GV og Falsen i Lønby der. Så jeg har spillet mere meget centralt. Mm. Øh, nu er jeg lige blevet rykket en plads lidt tilbage, måske kan man sige, men det er meget det samme. Og så lidt kant, som jeg også har spillet på landsholdet. Så du gør lidt det hele? Ja, lidt det hele. Men mest med centralt, ja. øhm, de her år, du så har i Lyngby, kan du prøve at forklare lidt, hvordan, hvordan udviklede du dig i, i de år der? Ja, det var nogle gode år i Lyngby. Lad os sige, lige, lad sige, sådan, de var ja, rigtig søde derude, og vi havde et rigtig godt, ja, som sagt, fællesskab. men ja, som sagt, jeg udviklede mig rigtig meget derude. men jeg kunne også godt mærke, kun til at skifte, at der måske skulle ske noget, ja, noget nyt, og jeg skulle prøve noget nyt. Jeg føler ligesom, jeg havde udviklet mig meget, men jeg har brug for at udvikle mig et nyt sted, hvor, ja, ja. Hvad var der af, altså, var der nogle udfordringer undervejs, øh, du hmm. kæmpede med? Altså, øh, lad os, altså jeg synes, kan vi lige tage den her? Ja, jeg spørger bare igen. Ja. Ingen stress. Yes. Ja. <laughs> var der nogle udfordringer, som du, du mødte på din vej i, i årene der i Lønby? Nej, generelt ikke. Måske nogle små ting øh, hen ad vejen. Men grunden til, at jeg valgte at skifte igen for at prøve noget nyt. En ja, ny udvikling at se på en ny måde på fodboldspillet. Og så var jeg også prøvet at kunne komme med et rigtig godt tilbud herude Både med øh, ja, skolen øh, og hvordan det hang sammen, det hele og morgentræningen og sådan, hvor det var lidt anderledes ude i Lønby. Mm. Øh, ja Hvad havde du så, hvis du kan, kan pege på et par af de største oplevelser, du havde i din tid i Løbenby? Eller det, var, en, en, det var en en nok tur. været nogle af de udenlandske turneringer, vi har været til, um, vi har både, hvor vi både har vundet um, um, og også nogle gange, hvor vi har tabt, selvfølgelig. Men det har været de udenlandske ture, der har været ja, nogle gode ture, og nogle, man husker godt tilbage på, både med fællesskabet og ja, turneringsspillere og sådan nogle ting. Så ja. Du siger, du kommer i en familie med, med Barcelona-fans, så du selv Barcelona-fan. Er der... Ja, er der nogen sådan barserspillere, eller tidligere barserspillere, som du har set meget op til at lade dig inspirere af? Er jeg er selvfølgelig en kæmpe Messi-fan, øh, først og fremmest. Men Iniesta, du er lidt højere end ham. Ja, det må man sige. <laughs> det må man sige. Øh, men ja, Iniesta er jeg rigtig imponeret over. Øh, ja, så generelt er ja, Messi Iniesta, vil sige. Øh, det var en god tid dengang bare som med Xavi og Iniesta inde på midten. Og ja, det er noget, noget af det flotteste fodbold, jeg, jeg har set, men jeg er en kæmpe Messi-fan. Hvad er det med, med med Messi og Iniesta, som man som ung fodboldspiller kan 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 løbe og, og prøve at lade sig inspirere af? Mm, altså den, deres tekniske facilitet eller deres tekniske niveau på bolden, øhm, ja, den måde de spiller fodbold på, det er bare ikke mange klubber øh, der gjorde det samme, mm. øhm, ja, og det var bare så vildt den gang man så det første gang der, øhm, ja, og det var bare altså det var bare vanvittigt synes jeg det var helt vildt, hvor ja, højt niveau det var dengang. Ja. Æm, ja, den spillestil, de spillede hele tiden med langsjover og en trekanter. Æm, og ja, alligevel, selvom de andre hold, de parkerede bussen, så kunne de alligevel komme ud af det. Hvor de er blevet lidt svære, har lidt svært ved det nu om ja. dage, i forhold til dengang. Ja, han, han mangler sine legekammerater, Messi. Ja, det må man sige. Nå, men øh, sommeren 2020, øh, du, er, du har været anført på Lyngbys U15-hold. Mm. Og så sker der noget der i sommer. Øhm, hvad, hvad, kan du tage os igennem den sommer, og hvad, hvad det var for en beslutning, du skulle træffe der? Jamen, jeg havde beslutninger om selvfølgelig... Det var lige inden man har begyndt med kontrakt og alle de ting der, og jeg havde lidt tænkt over det. Øh, havde også et rigtig stærkt hold derude i 17 årgangen øhm, og jeg kendte godt nogle af spillerne fra nogle af samlingerne, vi har været på landsholdet. Mm. Øhm, så så dem havde jeg selvfølgelig tankerne og jeg var begyndt at bruge rigtig meget af deres talenter også på på førsteholdet. Nye trænere. Øhm, ja, så der var sket rigtig meget herude, synes jeg. Øhm, og så var jeg også ude ja, i Nordsjælland for selvfølgelig at undersøge mulighederne omkring det hele, så man i sidste ende kunne træffe den rigtige beslutning. Øh, ja, øhm, og så havde jeg selvfølgelig også valgt om at blive i Lønby. Øhm, og der valgte jeg sidste ende ja, Brombe fordi jeg synes, de kom med ja, det bedste tilbud i forhold til skole, og jeg havde kendt godt nogle af kammeraterne allerede og snakket godt med dem. Så jeg synes bare, det var naturligt at vælge Brøndby. Så det, det var, parken, der ja, gjorde, at det blev, helt blev klar. herude. Skal vi starte med at tale lidt om det der med skolen? Fordi hvad er det, Brøndby kunne tilbyde på, på, det område, som, som gjorde det attraktivt for dig? Jamen, de har jo et privat gymnasium herovre lige ved siden af. Alle tingene, øh, hvor man kommer, ja, i selvfølgelig en idrætsklasse, øh, med nogle af forholdet, men også andre, som der er rimelig vigtigt, synes jeg selv bliver lidt normalt på en måde, og det ikke bare bliver sådan en drengeklasse. Øhm, og så kunne, kunne, har de det tilbud, at man kan morgentræne øh, om morgenen, øh, og hele, det hele hænger bare sammen, hvis man skal spille reserveholdskampe, fravær og alle de ting, og lektier. Så ja, det gør det bare meget lettere for ens, ja, ens selv, øh, at få det hele til at hænge sammen med Brøndby. Ja. Hvor, hvor stor en del af din beslutning var det med, med skolen? Og... Rimelig stor. Selvfølgelig var der også nogle andre ting. Brøndby var en større klub, Hold, men skolen, det var fuldt en stor del. Det havde slet ikke det samme tilbud i Lønby. Mm. Er det vigtigt for dig, det der med, også, jeg forstå det der med, at også få nogle andre input end, en fodbold ja, kun? det er det for mig. Ja, hvorfor? Det, fordi, ja, lige mig, jeg, altså, selvfølgelig tænker jeg meget af fodbold, men jeg har også brug for lige nogle gange at være sammen med mine kammerater, øhm, og tænke på noget andet og lave noget andet, øh, så det ikke bliver for meget af fodbold hele tiden, fordi så Ender det med, at måske jeg kan blive træt af det, så det er meget vigtigt ja. for mig der også er nogle andre ting. Og øh, hvordan hvordan øh, brugte du din familie, og din bror øh, i i forhold til beslutningen om at skifte til brøndby i dengang? Ja? Øhm, jeg klart, jeg spurgte nogle råd ind til øh, min bror, som der jo, ja, også spillede løbby, øh, og hvad han tænkte lidt om det. Han har jo også haft, altså han gik over på et helt normalt gymnasium, hvor han har haft meget stress på, meget skole, kun fodboldskole hele tiden, mm. øh, frem og tilbage. Øh, blev nødt til ja, at lyve nogle gange over for at lære at syg og sådan nogle ting der. Så ja, der var mange ting. Øhm, og så selvfølgelig også omkring fodbold, hvad Hansen gik igennem ud i Lønby, øhm, spurgte jeg ind til. Øhm, og så ja, selvfølgelig så støttede de mig også bare i de ting, øhm, jeg gjorde. Så det var meget hjælp. Og hvordan var det så at komme til Brøndby fra Lyngby der øh, i sommer? Selvfølgelig meget. Altså, det var anderledes, øhm, og jeg kunne godt mærke, at man skulle lige vende sig til det hele de første uger. Og det var også klart, når man har spillet Lønby i Lønby så mange år nu. Øhm, så ja, man skulle lige vente sig til det hele, men det gik rimelig stærkt, og jeg kammeraterne tog godt imod en. Og øh, du får også en ret god start øh, på dit øh, Brøndby-ophold, som jeg husker. Det kan ja. du ikke lige prøve at forklare, hvad der skete? Ja. Øhm, jo, vi har jo spillet de træningskampe der, og nu kunne man godt mærke, at det var nu det første turneringskamp, der og det var også noget specielt for mig også en af de store, største oplevelser, jeg har haft faktisk, fordi ja, det var en god oplevelse, at vi skulle spille mod OB i deres første kamp, hvor ja, vi kører mod banen, øh, vinder 7-1, spiller en virkelig flot kamp, øh, og jeg får også selv lavet to assister og to mål, så ja, det var jo nærmest en ja, perfekt start på ligaen, både for holdet og for mig. Ja. Så ja, det var en stor oplevelse. Og fordi man var jo lidt spændt inden og sådan nogle ting. Det er første turneringskamp, og man ville gerne præstere og alle de ting der, så ja, det var fedt. Ja, og hvordan vil du så betegne tiden? Nu har du snart været en hel sæson, selvom jeg ja. godt ved, at halvdelen af tiden har I ikke spillet kampe. Ja. Men hvordan, hvordan har det ellers været sådan helt overordnet set? Det har været fedt. Det har været fedt at prøve noget nyt, synes jeg. Jeg har udviklet mig rigtig meget. I Lønby der var jeg meget en lidt mere offensiv spiller. Lidt mere ti hvor jeg er jo mere offensiv ikke så meget tilbage. Hvor jeg er blevet mere box-to-box og udvikling udviklet nogle andre ting. Øh, både med forårsager og det med Brøndby man gennempres øh, og bare en helt anden spillestil, Meget mere aggressiv spilstil, så jeg har jo lært rigtig meget og udviklet mig rigtig meget i forhold til ja, Lønby. Ja, fordi hvordan vil du egentlig øh, til de Brøndby fans, som endnu ikke har set U17 spille ret meget, til dem? komme ud og se dem. Det, det er virkelig underholdende <laughs> kampe i spiller. Øh, men hvordan vil du så selv beskrive dig som, øh, som, som spiller? Hvilken type er du? dine kompetencer har Altså, jeg vil sige, jeg er, hvad det er, en spiller med god spilleforståelse, spiller de andre tit gode. Jeg kan både assistere og også farlig for en mål. Og så jeg så generelt har jeg udviklet mig rigtig meget på det defensive hvor jeg også kan vinde nogle dueller. Det er også min størrelse. Så jeg er meget, Jeg er bare en all around spiller. Ja, som også med en god teknik og er god til. Jeg ja, har som sagt spillet de andre gode og ja, jeg assisterer, så er meget en all-around spiller ind på midten, ja, som også fylder lidt. Ja, men, men det er sjovt, du har den kombination af, for jeg kan huske, da jeg så dig første gang, så tænkte jeg, at du var sådan en 6'er type. Ja. Men øh, det er jo, altså, du har jo meget vision i spillet, mm. og, og, med din teknik, så kan du, kan du ret mange ting. Øh, så, så, er du ved at udvikle dig mere til sådan en, en helt spiller nu, eller sådan, kan du, kan du følge mig lidt? Ja, altså meget. I øh, Lympi, der var det nærmest kun én vej for mig i hvert fald. hvilket også, altså jeg udvikler også rigtig meget lømpe, skal siges. men ja, her har jeg lært både også med det defensive og mange flere altså, defensive pligter har jeg fået med mit spil. så det er klart, at altså, ja, jeg er blevet lidt mere en hel spiller her og lært nogle andre ting, hvor det var lidt det samme. og jeg lærer hele tiden noget nyt. Der er hele tiden noget nyt, jeg skal arbejde på her. Ja. Øhm, den der årgang 2005, du er også 05'er. Hvor gode er det lige, I er, hvis du skal sætte lidt op på det? God. Jeg siger sådan, øhm, vi har mange gode spillere, både ja, igennem alle kæderne, både forsvaret. Øhm, de, spiller jo, altså, virkelig, altså, de spiller jo, som om de er anden år til forsvaret, mange af dem. Øhm, vi har nogle dygtige midtbanespillere. Øhm, ja, så det er bare all around et rigtig godt hold, og vi er meget stærke. Der er nærmest ikke nogen svage punkter. Øhm, og det vil jeg også godt, inden jeg skiftede til, hvor de også har været rigtig gode så det er klart, at det er en af de bedste 05 årgange i ja, i, lige igen, i rækken. Ja, hvordan er det at være en del af altså en årgang, som du selv siger, I er jo næsten alle sammen første års nu. Der ja. kommer også en sæson næste år, hvor ja. I sandsynligvis kommer til at dominere endnu mere. Det er fedt. både fordi de presser, vi presser også hinanden meget. og det er klart, at man bliver også bedre af at spille sammen med nogle gode holdkammerater. Så man ikke helt selv skal gøre det helt selv, men de også kan ja, fodre en, som sagt. Mm. Æm, så det er fedt, og ja, man presser meget hinanden. Ja, for er der også noget i det der med, at selvom I er gode alle sammen, så er der ikke nogen af jer, der er sikre på at starte ind om lørdagen? Den det er det. Og især her har vi set efter, at vi har brugt mange forskellige spillere, og det er også fordi, som Sune siger, altså lige nu er der mange, der præsterer godt, så det er også et svært valg for dem at tage i. Mm. Æm, ja, det er jo bare en positiv måde øm, til at presse hinanden på at blive bedre? I, vi, senest i Sønderjyske. Det var, det var lidt en øve, en øvedag på, på øh, kontoret. Øhm, der startede du ude. Ja. Jeg tænker det, fordi at du har været et, et, et lille smut i, øh, i Milano i ugen op til. Yes. Øhm, det kunne man læse om lige pludselig i Ekstrabladet. Hvordan var det for dig lige pludselig at kunne læse om dig selv i Ekstrabladet, du er 15 år gammel? Ja, det, var lidt, det var meget specielt. Jeg vågnede op der øhm, ja, onsdag aften eller onsdag morgen, undskyld. Øhm, og ja, øh, min mor sagde lige pludselig, at der var nogle kollegaer, der havde sendt et eller andet. Ikke? Mm. Øhm, ja, så det var en meget speciel følelse. Af. Jeg forstod det ikke rigtigt lige i starten, da jeg skulle lige... Øh, fordi jeg var lige vågnet og sådan noget der, men det var klart, det var, ja, det var lidt mærkeligt. Øhm, ikke noget, man er vant til rigtigt. Nej, øh, men øh, du var nede i Italien for at øh, være på besøg i tre forskellige italienske klubber. Ja. Hvordan var det kommet i stand? Um, altså, jeg har været til prøvetræning i Atalanta, um, dengang jeg spillede i um, og så har de ja, vedligeholdt det lidt, um, og de var faktisk ude at se mig mod OB, en scout for Juventus der, mm. uh, hvor det var en rigtig det god kamp. Ja. Um, ja, og så har de bare haft lidt, holdt lidt kontakten um, hen ad vejen, og ja, jeg har spillet landsholdskampe, um, og så passede det lige her. De var bare blevet interesserede, tror jeg. De synes jeg var en spændende spiller. Også på grund af min højde øh, ja, og sådan nogle ting. Så vi fandt lige et hul i ja, plan, hvor jeg kunne komme der ned i tre dage hurtigt. Ja. Selvom det er alle de ting og alle de her ting her. Så ja, kæmpe oplevelse. Ja, var, fordi det var jo ikke hvilket som helst klubber du var nede og besøge. Nej. Hvad var det for nogle klubber, og hvordan øh, fungerede det sådan i praksis, da I først var dernede? Øhm, det var Juventus, øh, Milan og Inter. Øhm, og det fungerede jo bare sådan, at vi kom derned søndag aften på et hotel i Torino, med nærheden og Juventus. og så var vi nede og besøge klubben Mila, eller Juventus om mandagen. Så var det vi, ja, om aftenen, når vi havde været der, så tog vi videre til Milano om aftenen. Og så var det næste dag i tirsdag, så var vi nede og besøge Milan. og Inder og Milan, det ligger op i samme by. og så sidste dag var det så onsdag i Inder, og så var det så hjem igen. Så mange indtryk på samme tid, og der var lidt ja, stress på, der skete hele tiden nogle ting, så man kæmpe oplevelse her. Hvordan rummer man alt det der som 15-årig? Det er klart, det er også svært. Øhm, og man skulle også lige, efter at komme ind, jeg skulle lige, selvom jeg hurtigt til træning igen, fordi det er vigtigt at komme i gang igen, men jeg skulle lige øh, sund mig over det hele. Øhm, fordi klart, der er mange indtryk, og ja, der er meget, man skal forholde sig til. Øhm, men jeg tror bare, det også det handler om, at jeg ikke måske tænke for meget over det, og så bare holde benene nede på jorden. Mm. Øhm, ja, så, ja, selvfølgelig skal man tænke over det, men også, ja, lægge noget af det til siden. Øhm, ja. Hvordan, øh, altså, du, jeg ved, du havde din familie med dernede. Hvorfor var det vigtigt for dig at have dem med? Øh, fordi, både fordi, så de også kunne se det, hvis det blev en mulighed på et tidspunkt. Så de kunne se, hvordan det var at leve dernede. Øhm, og selvfølgelig for, også, fordi det er en kæmpe oplevelse. Øhm, og ja, der var også nogle ting, de kunne støtte mig i dernede. Øhm, og det var bare rart, at have ens familie med. Mm. Så man ikke er alene eller med én person dernede. Øhm, fordi ja, det er jo ens familie, og de støtter jo en, så ja, det er jo bare rart at have dem med dernede. Ja. Både så de kan se tingene, men også kan støtte mig. Okay, men det var et, øh, et travlt program, du havde nede i Italien så med, øh, med tre klubber på, øh, på tre dage. Øh, hvordan oplevede du det? Altså, øh, jeg, jeg, tænker at de, de jo hver især gerne ville have dig til at synes, ja. at de var den lækreste klub. Altså, det er jo klart, det var jo ja, en kæmpe oplevelse. Øh, mange indtryk, og ja, Fik lov til at se førsteholdet, øh, mødte Maldini. Øh, ja, altså det var jo kæmpe, kæmpe oplevelse, ikke? Øh, på tre dage. Det gik meget stærkt også. Øh, men det er jo klart, at man skal lige trække nogle af tingene fra Skravesy lidt i det, fordi... Altså det er jo ikke... Hvis man skift, vælger at skifte ned, så er det jo ikke der, du kommer til at være til at starte men Så skal du spille på 16-17 holdet. Øh, ja, på Ungdomsakademiet. Så er det er klart, at alt det der med Maldini, og man har været set førsteholdet, træne, træningsanlæg og... Alle de ting, det skal man lige tage fra, fordi det er jo ikke virkeligheden, når du kommer derned. Det er jo, hvis du er heldig og gør det rigtig godt på et tidspunkt at blive ældre. Mm. Så hvad gør du da så af tanker om fremtiden i forhold til den her oplevelse, du nu har haft dernede? Det er klart, at der er mange overvejelser i det. Der er både noget med trivsel dernede. Det med, at man skal være helt alene dernede, det er hårdt miljø. I hvert fald hårdere end i Danmark, hvor man har sin familie og snakker samme sprog. Øhm, og så er det jo klart, at det er jo også, ja, en stor mulighed for at komme op på de øverste hylder dernede, men det er klart, at det er jo også ja, meget sværere. Hvor i Danmark er det måske, altså de jo, i Brømsjære Brømby bruger vi meget vores talenter og begyndt meget på det. Hvor det måske er en lettere vej øh, op til ja, professionel fodbold. Øhm, ja. Så det er klart, at der er mange overvejelser i det, øhm, og ja, en svær beslutning. Øhm, og så ja, fordelen også i Danmark, det er jo også, altså, du kan jeg ja, snakke med din træner nemmere, kommunikere, se video. Øh, ja, nemmere at snakke om de ting, man skal udvikle på. Hvor det måske i Italien, at der bliver det bare lidt hårdere. Der skal man omstille sig mentalt mm. anderledes i hvert fald. Så er der noget sådan deadline for, om du skal træffe en beslutning på noget tidspunkt, eller, eller, skal du bare se tiden lidt an nu? Ja, jeg skal se tiden lidt an selvfølgelig. Øh, men selvfølgelig skal ja, de italienske klubber også have at vide, om det er noget, jeg har lyst til. Øh, men det er ikke noget der er stresser eller noget mm. øhm, og det er jo ja min beslutning jeg kan jo ja, vælge at blive hjemme og spille i Bromby så så bliver det ikke rigtigt til mere øhm, så ja man det stiller roligt lige nu din bror var også i, i, en gang i, i prø, til prøvetræning i Liverpool er det ikke ja. rigtigt øh, hvordan kan du ligesom, kan du bruge ham og hans erfaringer øh, til der hvor du står nu ja yeah, selvfølgelig kan man godt en lille smule, men det var lidt anderledes dengang med ham, fordi han var jo kun, ja, jeg nærmest 14 år dengang. Uh, han var jo 14 eller 15, spiller i Lønby, hvor det var lidt anderledes. Det var jo, jeg kunne mærke, han kunne i hvert fald mærke dengang, at det var ikke lige så seriøst som nu. Altså, det var jo, det var en prøvetræning og sådan noget, men så skete der ligesom ikke rigtig uh, men Det var selvfølgelig også en fed oplevelse for ham, og han sagde jo også, at man lige skal tænke sig om, det er jo ikke alt det her, der, som jeg sagde før, at man skal lige, uh, ja, tage noget fra det, øh, øh, men det er klart, man kunne godt bruge ham lidt, men det var også lidt anderledes dengang, mm. øhm, og så var det også i England, hvor det er lidt nemmere at ja, snakke sammen, selvom de snakker stærkt stærk dernede. Øh, ja, men lidt anderledes øh, situation. Ja, og øh, hvordan har det så været at komme tilbage til, øh, til Danmark? Turneringen ruller jo videre herhjemme. Øh, det klart, de første dag, det var... Øh, jeg kom også sent hjem onsdag aften der, og trænede allerede torsdag igen, fordi jeg ville bare hurtigt i gang igen. Selvom det måske var lidt svært mentalt. Man skulle lige omsætte sig igen, og man skulle lige tilbage til virkeligheden, hvis man kan sige det på den måde. så det er klart, de første par dage, men det gik stærkt, og jeg er hurtigt tilbage, selvom det selvfølgelig ligger lidt i baghovedet. men ja, lige nu koncentrerer jeg mig bare om Bromby og spiller til de kampe og prøver at gøre det så godt, man kan. Men er jo ikke bedre end sin sidste kamp, hvis man kan sige sådan. Nej, og øhm, du sagde lidt tidligere det her med, at, at øh, dengang du skiftede til Brøndby, der var der også noget med, at i Brøndby var man nu begyndt at bruge talenterne også op ja. på første førsteholdet. Altså kan du mærke, at Brøndbys øh, image sådan har ændret sig her i løbet af de senere par år på, på Klar. talentdelen? Klart, altså dengang øh, vi havde Sonic, og der, lad os sige sådan, der, hvis jeg skal være ærlig, der havde jeg ikke lyst til at skifte til Brøndby. Det var den sidste klub, jeg ville til. Øhm, og der er det jo vendt sig jo helt jo. Nu er det den første klub, jeg ville til dengang i sommer. Øhm, så det er klart, at der er sket mange ting. Øhm, øhm, og ja, også når man har snakket med nogle af dem, Rømby, altså de, når jeg har hørt fra dem, altså man føler bare, at man er meget tættere på førsteholdet. Selvom der selvfølgelig er et, et, et stykke vej op, øhm, så er det bare noget helt andet. Og der har jeg også sådan, følt lidt bare. Ja, uden jeg har været i Bromby, så har jeg bare følt på en eller anden måde, at det er blevet en helt anderledes, eller, er blevet en lidt anderledes klub i forhold til dengang. Ja. Ja, og herude så står Nils Frederiksen jo også og ser jeres kampe, ja. for eksempel. Ja. Er det, altså, er det også noget, der betyder noget for jer, at ja. chefen for det hele, han står der? Øh, jeg synes, det var mig. Det var faktisk det specielle, at han ville komme der lige pludselig. Meget overraskende også, men det var fedt. Æm, så ja, det er jo klart, det er motivation også, at han kommer noget særligt. Ja. Og hvis nu, Mads, du skal drømme frit for alle pengene her, ikke? Hvad, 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 hvad er drømmen? Altså, Første step, Øh, fedt at spille inden for Brøndby sagen Det er jo også en kæmpe, kæmpe øh, drøm komme ind og spille for en fansene der. Øh, men hvis vi skal tænke større, så er spille for Barcelona en dag. Øh, Yndlingsklub og så spille for A-landsholdet. Øh, så ja, første step Brøndby og større, så er det Barcelona og A-landsholdet. Ja, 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 men det, altså, vi skal have, ja. vi skal have en, efter Bradway, der skal en ny dansker til, til Barcelona. Det ja. kunne da godt blive dig. Måske. Ja. Nu er der så 6-7 kampe tilbage i, i sæsonen her nu. Øh, I mistede lidt skridt i, i guldkampen øh, over i, Haderslev, men hvordan ser du ellers jeres muligheder og resten af sæsonen her? Det er klart, vi går efter førstepladsen. Øhm, selvfølgelig stadig. Altså, vi er bare, ja, bare sådan gjort sådan, at så vi, er, ja, vi har presset os selv mere nu øh, i forhold til, hvor mange kampe vi må tabe. Og øhm, så altså, var det selvfølgelig ikke planen, at vi skulle tabe måske et point mod Sønderjyske. Det skulle måske have været mod ja, Midtjylland eller Nordsjælland, en af de svære kampe. Så det er klart, at vi, vi har presset os selv nu i, ja, i forhold til pointmæssigt øhm, og jagt FCK. Æ, men vi går så efter ja, førstepladsen. Og hvis ikke det, så sølv. jeg har jo været flyvende efter genstarten, lige ind til, til Sønderjyskekampen. Ja. Hvis man kan sige på nogen måde, at et nederlag kan, kan, være godt, kunne man så bruge det til lige sådan at få et, et godt i noget, og vide, at, at, at det kommer ikke af sig selv? Kan du følge mig? Ja, øh, klart. Øhm, og vi har også, altså vi, jeg tror, vi er sultne i morgen i forhold til revance efter Sønderjyske kampen. Øhm, så ja, og vi skulle også sige, at ja, der var også lige noget, vi skulle vende os til det. Øhm, så nu tror jeg også, vi har lært lidt af banen og ikke bruge det som, vi brugte måske lidt som en undskyldning, at vi ikke kunne spille ordentlig fodbold. Men det er da ikke noget, der hedder morgen, det ja, har vi, så vi har også lært noget meget, meget kamp i forhold til, ja, øhm, ja, og det er klart, vi er oppe på dupperne i morgen. Det håber jeg i hvert fald, at vi er. Øhm, i forhold til, ja, efter vi har tabt mod Sønderjyske. Og har du selv nogle personlige mål for resten af, af sæsonen? Øh, altså, jeg har også et personligt mål om, at jeg gerne vil vinde ja, æh, ligaen med holdet. Øh, selvfø selvfølgelig, øh, hvis corona åbner op, kommer ja, med på landsholdet igen. Ligesom jeg også sidste gang mod Tyskland. Øh, og så jeg ja, laver nogle mål af sidst for u 17 og så måske få nogle 19 debut på et tidspunkt. Men det, ja, det er jo ikke noget, Ja, eller det er ikke noget, jeg styrer rigtigt, men ja, det er sådan lidt det. Men ja, gå efter guldet og så lave nogle mål og sidste og spille ja, godt de sidste måneder, inden ja, der er sommerferie. Fedt med ambitioner, Mads. Det er godt. Mm. Det bliver spændende at følge, følge din udvikling, både her i Brøndby og på sigt måske i Barcelona. Hvem ja. ved? Eller Italien. Yeah. Who knows? Mm. Men tak fordi du havde lyst til at være med i hvert fald. Selv tak.